vejrforholdene har været helt ideelle til åfiskeriet her de sidste par dage. Søren han var afsted ved åen i forgårs nu og havde masser af kontakter. Derfor har det også kildet lidt i fluefingrene for at komme afsted efter de her laks med fluestang og en flue for enden, fordi det er bare noget helt unikt fiskeri, vi kan opleve. Vi står her klokken 6 om morgenen. Forholdene de er super gode i dag. Vi har drivende skyer, en 15 grader i luften. Vi er henad imod sensommeren, og der er masser af fisk i åen. Det er også regnet de sidste par dage. Så vi kan vitterligt ikke få bedre forhold, end det er lige nu. Så fingrene er krydset for, at det kan lykkes på fluen i den her video i hvert fald. Ellers så har vi også spindestingerne med heromme i rygsækken. Nu hvor hvis vi går et par timer, en 4 timer med fluen, uden at have mærket det helt store, så har vi også muligheden for at skifte op til en spind, fordi vi vil jo rigtig gerne vise jer nogle fisk derude, der sidder og følger med. Så åen venter, og det kribler for at komme i gang, så lad os da bare få kigget på vandet. Forholdene i dag, de ser bare kanon gode ud. Jeg var hernede for et par dage siden, og der var der altså noget mere vand i åen. Det har virkelig regnet det sidste stykke tid, og det er altså regnet i halvanden uge, hvor det bare har været skybrud på skybrud på skybrud. Men nu, der er det som om, at der er kommet lidt mere styr på vandstanden i hvert fald. Sidst jeg var hernede, der var den virkelig høj. Nu der er den i hvert fald faldende, og det plejer altså at være rigtig godt. Der er masser af havørred i, og der er forhåbentlig også masser af laks i. Så som Anders har nævnt tidligere, så starter vi med nogle fluestænger, og derfor har jeg så taget min Space Switch med. Og jeg elsker bare at gå med de her sådan lidt lettere switch-stænger. Fordi der er altså bare noget ved at gå med de her små vandløb og lægge de her små kast. Se fluen drive ind til egen side, og så når det forhåbentlig sker, så er det også bare noget sådan lidt mere intimt at stå ved et lille vandløb og fight en stor fisk, end det er at stå ved de helt store vandløb. Så jeg tror virkelig på det i dag. Derfor så har vi også taget nogle ret belastede fluer, den her bundet på et lille alurør, så det giver, eller kopperrør, så det giver altså lidt mere vægt derude. Så målet i dag det er, at vi skal helt ned og kysse bunden, hvor fiskene forhåbentlig står. Og nu kribler det altså, fordi at det er morgen, og fiskene de burde trække rundt nu her. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal have lagt de første kast her i åen, og så må vi se, hvad der sker i løbet af dagen. Nå, skal vi gøre det? Jeg synes, vi skal til i gang nu. Kom ned og få nogle fisk på fluen. Ja, det bliver spændende. Går du lidt opstrøms, eller hvad? Starter? Ja, men jeg tænker at gå lige 100 meter bagved. Yes. Og så går lidt rundt der, så Fed. må du ned og have revanche for alle dem, du mistede sidst. Jeg skal have en fisk, mand. Ja. Nå, det er godt. du råber højt. Ja, men det skal jeg gøre lige over, ikke? Det skal jeg fandme gøre. Du hører, når jeg mister en fisk. Ja, det er jeg sikker på. Knækker bare ikke. Knækker bare ikke. Er der fisk? Så er der fisk. Det er altså nu her, at vi skal til i gang med fiskeriet. Jeg har ladt Søren starte længe op ad åen i hvert fald. Jeg prøver også lige at gå ned her og luske rundt bag ved ham. Nu var han afsted sidst og mistede en masse fisk, så jeg kan egentlig godt undre ham, at han får en. Det er ikke lige det nemmeste forhold at stå og kaste en flue her, det er helt sikkert. Det kan også sagtens være, at jeg lige er nødt til at egentlig også gå om på den anden side af det her træ. Nu prøver vi at se, hvordan det går det hele her. Ja, så er der fisk. Ja, så... Nej! Det sker bare ikke! Ah! For satan ikke igen, mand! Altså, I fatter slet ikke, hvor mange fisk jeg har mistet på det sidste. Og den føles bare god. Det var lige, da den svingede ude i strømmen. Så var der bare en fisk, der tog den. For delen, mand! Og på sidste tur, jeg har haft, jeg siger, altså, no shit, jeg har mistet nok 10 fisk eller sådan noget. Og hvis det fortsætter i dag, så går jeg. Nej. Hvor fanden fisk, Anders? Seriøst? No shit, lige derovre, ikke også? Ja. Svinger ud, duk. Kan du se, om der var størrelse? Nej, jeg så den slet ikke. Den tog bare, og så stod den stille og bare og så hoppede den af. Jeg nåede lige sådan at stramme op, og så stod den bare rusket stille. Jeg tror, det var havret. Nej.
Men det er vildt, at vi har mærket fisk allerede. Ej, Anders. På fluen. På fluen, mand. Ej, nej, Søren. Satans, mand. Fisk! Ui, nej! Jeg faldt ned i et hul, og så røg den af. Nej. Ej, hvor er det typisk. Hold kæft, mand. Hvor er det fucking typisk. Nej. Nej. Så lige da den hugger, mand, så falder jeg fucking ned i et hul. Ej. Og så ryger den selvfølgelig af, ikke? Altså. Nej. Altså, hvis man skal miste en fisk, altså, så var det egentlig rimelig komisk, det der skete, hvis man sådan kigger tilbage på det. Altså, det er kast over modsatte brink her. Men det værste af det hele, det er egentlig, at det er ikke den første fisk, vi mister i dag. Søren, han har altså lige stået længere op og mistet en fisk også. Så jeg ved ikke lige, hvad der er med den her å og mistet fisk. Jeg tror, vi har mistet... Jamen, jeg er slet ikke talt på det sammenlagt, alle de ture, vi har haft. Men det plejer at lykkes sidste ende. Vi må bare fortsætte, som vi altid plejer at gøre. Og bare blive ved med at tro på det. Fordi så får vi den sidste, Søren. Det bliver godt. Så er der fandme... Det var sjovt. Ja, det er også en del af gamet, når man fanger sådan en god pind og en better cap. Det kunne være godt, hvis det var fisk, det her, men desværre. Som hovedregel, så kan man nok godt sige, at sidder man ikke fast under sådan en tur her, så fisker man bare ikke dybt nok. Men det kan man da roligt sige, det her det var. Jeg troede lige, det var en ordentlig laks, men det er sgu en ordentlig kæp. Så næste skridt er at få den fri uden at miste fluen. Det kan være lidt struggle i sig selv. Jeg tror sgu ikke, jeg får den fri, den her. Den sidder bare urokkelig godt fast. Der røg den. Jeg tror også, det var fluen, der røg desværre. Ej, den har ellers haft en fisk på, den flue. Det er lidt nederen. Så en god Francis, den røg. Nu mister jeg jo desværre en flue her, og også den flue, som jeg har mærket fisk på. Det kræver en ny flue. Det er godt, vi har fyldt godt op hjemmefra. Og boksen her, jeg bruger det faktisk en boks, jeg bliver utrolig glad for. Den er det fra SFG. Det koster ikke mange basører, men den har simpelthen bare sådan en dobbelt side. Og så er der egentlig god rum her i, så jeg kan have lige fra mine trækroge og dobbeltkroge og swingtubes og fluer osv. Jeg kan egentlig have det hele her i. Det fede ved de her fluer, det er egentlig bare, at de ser ikke ud af særlig meget, men når de kommer ned i vandet, så pulserer de altså helt vildt, og de kan også bare komme nedad. Og der er stadig rigtig godt med vand i åen, så det er altså fristende. Jeg tror sgu, jeg gør det. Over på samme flue som sidst, lille Francis variant, og så egentlig bare en lille klar swingtube. Det er fra Propeller, de her, det er egentlig det eneste, jeg bruger. Det fungerer super fint. Og så kører jeg egentlig bare en trækrog i en størrelse 8-10 stykker fra RX. Så får rigget op, og så håber vi, at der er en laks, der vil lege med den her gang, og ikke en stor træstamme. Så var den der sgu. Yes! Det er bare at kaste lige over modsat, og så sad den der. Er det fedt? Kom op!
smadret til fluen. Det var helt vildt. Og nu begynder det at regne, og jeg kan se, at den her havre, den begynder at blive lidt træt. Så jeg må godt nok hellere ned og se, om jeg kan få landet det her. Så kom vi derned til åen, og den ligger derude. Så er det dejligt, at man lige kan gøre sådan her. Og whoopty! Så ligger den der. Første fisk på turen. Og du mistede den ikke? Ej, jeg vidste det ikke. Første fisk på turen, og det er et havørred. Ej, hvor er det fantastisk. Søren. Hvor er det fantastisk på fluen. Hvor er det godt, Søren. Ja, tillykke med. Tak. Efter 2 mistede fisk, så ligger den her. Det er en havørred den her gang. Jeg troede egentlig, det var en laks til at starte med, men den kom også ud af det blå, og jeg var oppe at køre, og det var på fluen, og alt gik op i en højere enhed. Så det var bare 100% laks, det der. Ja, det var bare 100 på, det var laks, men altså, så er det bare sådan en knaldfin, tyk og fed, blank havørred her, som bare smadrer til fluen, der ligger heroppe. Og de kan bare noget, det er fluefiskeri, altså. Og den ser sådan her ud. Altså en kanonbasse på omkring de der 58 og sådan bare delletyk. Vi har fisket et rigtig langt stræk nu, og vi har givet en maksgas, og vi har troet på hvert et kast. Vi kommer også ind i en rigtig god rytme, men desværre var der altså ikke flere fisk, end da jeg tidligere fangede den havørred på omkring i 58. Så nu skal vi sådan set bare tilbage mod bilen, og det er altså ved, at vi går opstrøms her. Og nu hvor vi går opstrøms, så vi har spændestingerne med, så tænker vi lige så godt, at vi kan få udnyttet det, og så gå med en FC-spinner deroppe af, og så ellers se, om der skulle være en laks eller havørred, som ikke vil have fluen, men i stedet for gerne vil have en spinner. Nu er vi jo kommet over på spind igen, og som Anders han sagde, så er der ikke sket sådan voldsomt meget på fluedelen. Så en spinner, fisket dybt, det tænker jeg altså, det kan gøre et eller andet. Det håber jeg i hvert fald. Vi hopper over på Space Bindestængerne, og Space Bindestænger, det er jo nogen, som vi har været rigtig glade for i lang tid. Vi havde dem med i Norge, hvor vi var ude på båd og virkelig tæskede dem igennem og se, hvad de kunne klare, og de er bare bumstærke. Det her, det er den, der hedder 15-50 gram, og det lyder umiddelbart som en noget tung fætter, men det er det overhovedet ikke. Den mærkes nærmere som en 8-28 gram eller sådan noget. Og Anders han kommer til at gå med den, der hedder 7-28, og det er sådan de to, vi primært bruger til laksefiskeriet. Ja, og bare inhalere den. Sådan en gede. Ej, ikke på samme måde. Ja, det er laks, det er laks. Sådan, mand. Hvad sker der? Ej, jeg kan ikke lande den her. Jo, måske du kommer ned. Yes. Tror du kommer ned der? Ja. Det er kanon, Søren. Så godt. Sådan. Jeg skal ikke smide den her gang, mand. Er du klar? Den kommer. Næsten. Lige i ro. Lad være med det der. Kan du se en ski? Sådan! Ja! Vi har den! Sådan, mand! Laks! Ikke en 12 kilo laks, men det er jo den er der. sindssygt. Spind, det kan altså også bare et eller andet. Nu har vi gået og tæsket hele dagen med fluen. Og altså, det er ikke fordi, jeg vælter med laks. 5 minutter med spind, kommer der. Vi kommer op hurtigt her. Så en fin basse her. Op til. Så jeg tænker egentlig bare, at den skal have friheden. Den er i hvert fald frisk og klar. Hold nu kæft, en smuk fisk, mand. Fedt, mand. Sådan, Søren. Kæft, hvor godt. Nej, hvor er det fedt, mand. Det er sindssygt. 5 minutter. 5 minutter nu. Ej, det er vanvittigt. Så kan man altså lidt igen. Spind, Anders. Det kan bare noget.
Altså. Men jeg har ikke givet op på fluen endnu. Måske senere vi lige skal have en lille en med fluen. Men jeg tænker, nu skal du lige have en laks på spænd. Se om det kan lade sig gøre, om vi skal være så heldige. Det kan det fandme godt. Jeg var fandme fin den der. Ja, det var den sgu. Men jeg vil gerne have fanget den på fluen. Altså det er virkelig vildt, at når man tænker på, at vi har virkelig gennemtæsket det med flue, og så kommer jeg ned og tager 5 kast med spænderen. Jeg siger ikke, at spindefiskeri er nemt, men på nogle dage, og der er det bare alfa og omega. Den tog sådan en FC-spinner her. Nej, kraftedeme nummer 1. Har du hug? Ja. Jamen, hvad sker der? Er du færdig, mand? Der var hug. Mærkede en krog? Ja. Pis. But still. Du stod det kan altså godt være, Anders, fordi den fisk, jeg fangede, den var helt frisk. At der måske lige er nogen, der har stillet sig op her. Vildt, mand. Nå, men det jeg skulle til at sige, at Andersen afbrød min fisk. det var, at den tog en 20 grams FC-spinner upstream i guldblad, sort og gul krop. Det spiller altså. Der er fisk. Det er laks. Nej. Ja tak, mand. Hvor stor er den? Samme størrelse, tror jeg. Ej, hvor er det sindssygt, mand. Nej, den er større. Den er større. Nej, hvor er det sindssygt. Hold kæft, mand. Hvad sker der? Er den lidt større, den der? Lille, eller så er det samme størrelse. Den fighter i hvert fald noget mere. Ja, det gør den godt nok. Hold da kæft. Nej. What the hell? Hvad er det 10 minutter efter? Ja. Kan vi komme ned her, tror du? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, der er lidt dyb. Ja. 2 laks på hvad? Altså 10 minutter? Ja. Og du har haft hug? Ja. Skal vi prøve? Ja. Sådan. Ja. Kæft, hvor godt, mand. Ej, hvor er det vildt. Anders! Ja! Og spænderne ude nu, og det er helt perfekt. Prøv lige at se en basse. Knaldblank. Det bliver ikke meget bedre. Nej. Sådan der, mand. Hold nu op. En basse, mand. Ja, men det er fantastisk, ja. Wow, ja. Og afsted var den. Ej, hvor er det konge, det her. Tillykke, Søren. Tak for fanden. Ja. Ej, det er vildt. Det er vanvittigt. Det er fandme vildt. Hæft, der skal stå noget hernede. Ja, der var den. Ja, den er bedre. Ja. Det er laks, men... ja jo, det er laks. Jamen, vi må finde et sted. Det er en lille laks, det her. Nej, hvor er der mange af dem. Ja. Men de fejrer det godt. Shit. Nej! Helvede. Du havde lige sagt, der skal gå et eller andet der. Ja, der skulle stå det dernede. Jeg tror, det var i kastet, jeg sagde det. Så var den. Nej, det er jorden. Det er for sygt, det her. Det er for fuldstændig vanvittigt. Jamen, kom ind. Ej, jeg er bange for at miste den. Jeg kan ikke se den. Den er prøvet fint.
Ja, fedt. Den nåede at tage et godt udløb. Ja, det er den godt for. Der nåede den altså virkelig at sætte sig. Ja, her. Den kommer her. Og den kommer. Hvor er det tæt på? Hvad sker der? Ja! Gud! Jeg har fået lort på min arm. Så kom selvtiden lige tilbage igen. Det er svært at sætte ord på, det der foregår lige nu for Søren og jeg herude. Altså det er once in a lifetime. Ingen tvivl om det. Altså vi kan stå og kalde den simpelthen, når vi går ned i vågen. Her skal der stå en laks. Bum, så er det altså kommet indtil videre. Det er fuldstændig vanvittigt. Og ikke noget, der er hverdagskost her i Danmark efter det, med det her laksfiskeri her. Men sådan en omkring, hvad er den? Jamen, 68-70-agtig, 70 cm laks her, som gav en fight. Altså langt ud over det sædvanlige. Det var helt vildt. Den gik fuldstændig amok. Det er bare fantastisk, at det hele lykkedes den her gang. Jeg vil lige sige, at selvtiden var en lille smule nede efter lige at have mistet 2 mindre laks. Men så kom den her og tog spænderen hårdt. Så det er bare perfekt. Den skal også til at have sin frihed igen, så lad os da bare få sat den ud. Fisk! Der var den! Jeg tror, den her den er bedre. Yes, mand! Jeg tror, den her den er bedre, uden helt at vide det. Mand, den går bare herhen. Og jeg er følt, jeg kan ikke lide det her. Du må gerne stikke afsted. Det må gerne stikke afsted. Yep, så var der en laks til. Formentlig. Jeg har ikke set den. Jeg aner ikke, hvad det er. Ja, men den, jeg vil gerne se den der. Ej, det er, eller er det havørred? Det er en havørred. Det er en havørred, tror jeg. Uden at have set den. Det må være havørred, sådan som den, eller hvad? Det er svært at sige lige nu. Men den går i hvert fald hernede og hygger sig nu. Se om jeg ikke kan få landet. Det er en havørred. Det er en flot havørred. Fedt, mand. Lad os se, om jeg gør det her. Jeps, så var den i nettet. Altså Så går den bananas. Så det er altså fint nok basse, det der er en havørred. Så har vi lige stået og fanget laks, og så er vi gået tilbage igen. Så er der havørreder nu. Hvad sker der, mand? Jamen, det er vildt. Det er ubeskriveligt, det der foregår. Altså, det er det bare. Og så kommer der lige sådan vanvittigt flot havørred. Altså, laksene, de er også gudesmukke, men altså, de her fisk, havørred med de her, altså, den her kæmpe store sorte prikker, den her. Det er helt fantastisk, og bare i en kanonstand. Og så er der også på en eller anden måde, den her fisk, den er jo taget i en vestvindue. Altså, den har svømmet ud omkring Vesterhavet og hygget sig. Det er altså også, jeg ved ikke, jeg synes, der er et eller andet specielt ved det også med de her havørred herude fra Vesterhavet. Så det er fantastisk også at opleve det. Men den er ved at være klar til at komme ud igen i hvert fald. Den kommer her lige over netkanten, og så er den klar der. Ja. Og så svømmer den ned igen. Det bliver altså enden på en rigtig fed dag. Også en dag, der gik over al forventning her ved åen. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det startede ud sådan ganske stille og roligt. Jeg mistede en fisk på fluen, og Anders mistede en fisk. Anders fik en fisk. Rigtig fin havørred. Derefter så mærkede vi ikke en skid, for at sige det lige ud, i et godt stykke tid. Så gik vi over til spind, og lige pludselig, så var der altså bare nap. Det var altså efter 5 minutter.
Og så efter yderligere 5-10 minutter, så var der sgu en fisk mere. Så var lige 2 laks i streg der. Og det er sådan noget, at Anders så går hen og fanger, altså mister en laks og fanger en laks også efterfølgende. Og en havørred, det er jo helt vildt. Så alt i alt så har det jo været en sindssygt godkendt dag. Og det har været hårdt. Vi har været i gang i 13 timer nu. Og så er der lige en god køretur hjemme. Altså vi er godt ballerede nu. Men uanset hvad, så er det fedt at være ude. Det var fedt, I gad at se med her på den her lange tur. Og jeg håber, I nåede en masse lakse-action. Både på, lige ved at sige flue. Vi fik nu ikke helt på flue endnu. Men i hvert fald på spænd. Så tak fordi I så med. Og vi ses forhåbentlig i nogle af de næste videoer.